Min søster læste et halvt år i Berlin, og for uden ny viden og lidt tysk disciplin vendte hun hjem igen med nye venner, søde mennesker. At rejse er at leve og møde mennesker. Nu har hun kontakt over alt i Europa. Altid gode råd og sovepladser på en sofa. Og ofte lader vi os inspirere af folk, der ligner os, men ikke nødvendigvis er helt nær. Om du er ung i Bratislava, Bruxelles, Berlin, så ligner din situation til side sikkert min. Kærlighed, bolig, bekymringer og karriere. De store valg kan ofte være svære. Og så er det godt med gode venner, både i naboblokken og i nabolandet, får dig ud af gabestokken. Det vi ofte tror kun gælder os, vi rører tit alle. Derfor er det vigtigt, derfor er det dit valg. Det er din Europa, det er dit valg. Lad tanker flyve gennem luften som i frit fald. Gør dine meninger gældende for alle og for dig selv, på tværs af europæiske grænser og skel. Det er din Europa, det er dit valg. Det er dit Europa, det er dit valg. Det er dit Europa, det er dit valg. Det er dit Europa, det er dit valg.